Mørke, tørke, sygdom, ensom. Dagene var grå, og der var få halmstrå. Men så en dag skete der en stor sag. 1892. Columbus brugte en globus og bragte solen tilbage til kloden. Eller nærmere sagt Europa. Den nye verden var fuld af opdagelser på færden. Men det vigtigste af alt, guld. Et nyt job blev til, conquistador. Alle de erobrere kom fra den hispanske eller iberiske halvø. Og dette er en fortælling om en af de mest kendte conquistadors. Jeg er en conquistador, og jeg kommer fra Spaniens. Født i 1485. Mit navn er Herne Cortés, og jeg kommer til at regere et kæmpe forte. Jeg blev født i Medellin som en mini-maj, og det er fordi, jeg er bedre end dig. Damn. Nyhed om guld og ære var nok for lige min herremand til at ville være. Conquistman, do whatever conquest can. Hans ambitioner og ære skilte ham ud fra mange flere. Med lille vækst og gære kæmpede han sig til rigdom og ære. Han ankom til Mainland med 11 skibe jern, men også med en lille smule meget mere. 500 mænd, 13 heste skulle hjælpe ham for Aztek med flere. Conquistman, do whatever conquest can. Begyndte at krig med Aztekerne. Ja, og jeg sejrede nemt med min store hær. Med lidt hjælp. Aztek var stor, og de begik en masse mord. Og derfor kan man sige, at jeg reddede de små numser fra de frygtindgydende Aztek-vumser. Conquistman, do whatever conquest can. Jeg var deres frelser og Gud, men egentlig var jeg bare efter deres Gud. La Malinche var en skønhedsjomfru, mit hjerte Hvad med hungrede, din kone i og Derfor derfor tog jeg hende til elsker med lidt flere trunder. Conquistman, do whatever conquest can. Han gik mod vores 3 store byer, Texcoco, Tenochtitlan, Tlacopan. og de var dyre. Montezuma var lederen, som udsendte ordre. En vigtig puppet, som snart vil være borte. Suspicious. Conquistman, do whatever conquest can. Herne forlod sit nye Imperio Eldorado og forlod magten til sin kære kammerat. Og slå op med hans kone. Mens Hernan badede sig i titler og ære, døde hans elskede. Og til bære. Montezuma. Krig og kaos velkomte ham i møde, og der var nogen, som rigtig skulle Find ud bøde. af, hvem skal bøde. Spanierne synes, menneskeoffring var kuku. Aztekerne synes til gengæld, at spanierne så deres guld nu. Conquistman, do whatever conquest can. Aztekerne fik skylden og skulle bære synd. Med deres leder dræbt og hovedstaden ødelagt fik spanierne al magt. Herrens titel blev dom, og han levede lykkeligt. Han ved kolongebetingelser døde som 62-årig på vej hjem til Spanien på skib.